Vi stod og skulle udvide vores bilpark med 25 biler. Så researchede vi markedet lidt, og når man har en størrelse, som vi har, så er der heldigvis mange, der gerne vil levere biler til os. Og efter en dialog med flere forskellige leverandører, så fik vi en rigtig god kontakt til Kærgården. Og den servicepakke, de kunne tilbyde os, og de biler, de havde tilbydet os, det gjorde, at vi valgte at købe hos Kærgården. Og det var vi faktisk så tilfredse med, så vi igen i år har investeret i yderligere 25 biler hos Kærgården. Det var så en del af noget udskiftning af vores vognpark, samt en fornyelse, fordi vi har indsat flere folk. Når vi snakker erhverv hos Kærgården Auto, så har vi en helt klar strategi. Det er, at vi vil være billigst. Både når vi snakker den lille Ford Fiesta og den store kassebil. Hele vejen igennem. Vi har det, vi kalder all-inclusive løsninger, så man som kunde ved 100% hvor står man. Vi vil matche et hvert tilbud, når man snakker leasing. Det næste, det er jo servicen. Kører man i stykker, for eksempel, det kan jo ske, man kører i stykker, kører man i stykker og er kunde hos Kærgården Auto, så har vi de muligheder, at vi har noget assistance, hvor man i løbet af no time kan få en erstatningsbil, så vi kan lave et rigtig, rigtig godt tilbud til vores erhvervskunder. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig vigtigt, at man kan konkurrere i markedet, og det kan vi, og vi kan levere varen.